Det er ligesom den der, da man ikke var så gammel, så lærte man sådan nogle nye ord at kende for første gang. For eksempel sådan noget som dildo. Hørte jeg første gang i Nikolaj og Julie. Og min mor ville ikke fortælle mig, hvad det er, så jeg gik bare hen i skolen. Er der nogen, der ved, hvad en dildo er? Og det var der ikke nogen, der gjorde, så vi sad sådan og brainstormede sig. Hvad fanden kan det være? Og vi blev enige om, at dildo, det lød lidt ligesom sådan en bulldozer, der kørte ud på vejen. Så vi kan godt, altså i dag kan jeg godt forstå, at lærerne de kiggede underligt på os, hver gang der var sådan en dreng i udbrud. Der kører en dildo! Det er en ting, man heller aldrig skal gøre. Man skal aldrig lade en 10-årig pige være alene i huset med en Anders Matthesen CD. For så er du i store problemer, når du kommer tilbage. Så møder du en pige, der står sådan her. Og man kigger sådan lige rundt. Okay, der er ikke noget, der er smadret. Væggene står der endnu. Hunden lever. Hvad er der? Hvad betyder at knip? Hvad er en dildo? Ja. Hvad er fred? Spørg din mor. Og der begik man så lige fejl nummer 2, fordi at et 10-årigt barn kan ikke finde ud af at gå ind til ens mor og sige, hvad er en dildo? De går ind i stedet for at sige, Camilla siger, at jeg skal spørge dig, hvad en dildo er. Og så får man sådan en rasen mor trampende ind på værelset. Hvad fanden siger du til min datter? Så står man sådan og kigger rundt. Det var ikke mig, det var ham. Det river hun plakaten ned og begynder at skære de små stykker. Ja, det var så din plakat med autograferne på. Ja, okay. Det er også der, hvor jeg godt kan forstå, at Anders Matthesen, han er blevet stand-up-komiker. Der ville sgu da ikke være nogen, der kunne tage ham seriøst med det hår der. Helt ærligt, hvis han nogensinde kom i retten, så var det sådan noget, at hans forsvar ville bruge for ikke at få ham fængslet. Ej, herre dommer. Prøv lige at se det hår der. Det kan du ikke byde ham. Han vil jo ikke bare blive tortureret, og han vil jo ikke bare blive voldtaget. Han vil jo blive direkte mobbet og skamferet. Ja, det kan jeg godt se. Bare det. Altså, også da han nogensinde skulle op på fødegang, eller en eller anden, der skulle føde hans kone eller et eller andet. Han kan også stå der med, hvor skal du hen? Jeg skal ind. Det tror jeg vist ikke, du ved. Plastikkirurgi ligger lidt længere ned ad gangen, så. Held og lykke.